Diablo live, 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 live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Velkommen til den 7. udgave af Outdoor Sydfyn med epicenter her på Stævnepladsen ved Havnebadet i Forborg. Det hele startede i torsdags, og 7. gang er virkelig lykkens gang, for der var rekorddeltagelse i Team Run. I går var der også rigtig mange deltagere, og i dag er det altså helt eksploderet. Der er både rigtig mange, der er her til at lave aktiviteter, Ollerup Gymnastikhøjskole, spejderne, der er masser af muligheder for at få en på opleveren. Og så er der jo tryout, det vil sige, der er mulighed for at prøve forskellige sportsgrene, de forskellige sportsklubber stiller op med ting, man kan prøve at have det sjovt med. Det startede i morges klokken 8:30, det var med yoga, hvor der jo var rigtig mange deltagere, så kørte det altså slag i slag med masser af aktiviteter her dagen igennem. Så er det altså i morgen sidste dag for Outdoor Sydfyn. Masser af aktiviteter og masser at tage sig til. Og en af de ting, jeg synes er rigtig rart at se, det er den her fællesskabsånd. Så selvom det selvfølgelig handler om sport og individuelle præstationer, specielt i de mange løb, ja, så handler det altså også om fællesskab og have en rigtig hyggelig weekend her til Outdoor Sydfyn. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.